Anthony Giddens, som en anden teoretiker, han har fremsat de her fire centrale tendenser, som karakteriserer den nye modernitet. Den første, som er adskillelse af rum og tid, er moderne teknologi, der gør, at vi bliver uafhængige af tid og sted og rum, og vi kan være online når som helst og hvor som helst. Så er der udlejning af sociale funktioner, som er de traditionelle opgaver, som f.eks. er pasning af børn og familie og af de ældre. Anthony Giddens, som en anden teoretiker, han har fremsat de her fire centrale tendenser, som karakteriserer den nye modernitet. Den første, som er adskillelse af rum og tid, er moderne teknologi, der gør, at vi bliver uafhængige af tid og sted og rum, og vi kan være online når som helst og hvor som helst. Så er der udlejning af sociale funktioner, som er de traditionelle opgaver, som f.eks. er pasning af børn og familie og af de ældre, som nu er overtaget af velfærdsstaten og markedet, hvor omsorg ikke længere gives. Hvad? Ja, men som nu er overtaget af velfærdsstaten og markedet, hvor omsorg ikke længere gives af kærlighed, men af penge, altså for penge. Så er der afhængighed af abstrakte systemer. Vi er afhængige af eksperter og penge, og vi kan ikke kontrollere hverdagen. F.eks. med biler, computer og fly. Vi skal ligesom have eksperter til at fortælle os, hvad vi skal gøre. Så der er øget refleksivitet, og det er definition af det enkelte individ, som er selvbestemt. Hvorfor er det normer og værdier, det er noget, man er født med lidt sådan. Ordet risikosamfund er en sociologisk betegnelse for en samfundsepoke. I denne epoke, som Ulrich Beck fra Tyskland har skrevet, argumenterer han for, at risikosamfundet skaber en risiko for, at de valg, der træffes, kan have ødelæggende konsekvenser for andre end dem, der træffer beslutningen. Disse beslutninger de kan måske først ses i fremtiden, men det er alligevel det, han vælger at fokusere på. Ordet risikosamfund stammer som sagt fra Ulrich Beck, som er født i 1944, og i 1986 der udgiver han bogen Risikogesellschaft. Bogen blev en af de mest solgte samfundsvidenskabelige bøger i hans tid, og han skriver den på baggrund af, at han har været i USA og set på en miljøkatastrofe, som bliver kaldt Harrisburg-ulykken, og hvordan træer i Tyskland de dør. Begrundelse for, at det her risikosamfund det opstår, det er fordi, at vi skaber for hurtig vækst, uden vi tænker på, hvordan det kommer til at se ud i fremtiden, altså hvilke konsekvenser det har. Vi tænker ikke over de bivirkninger, den nye teknologi vil have for miljøet, og på grund af den her individualisering, så tænker vi mere på os selv, og det handler ikke så meget om det sociale længere. Det handler mere om, at man skal skabe sine egne drømme, og man overlader bare problemerne til andre. Man regner med, at andre vil tage problemerne op, f.eks. eksperter. Vi har sådan nu, som han forklarer, selv nået et niveau, hvor at selv de bedste eksperter, de er nået så langt i teknologien, at de ikke engang selv kan følge med, mener han. Han mener, at de bedste eksperter, de har svært ved at forklare dem, som skal træffe beslutningerne, blandt andet politikerne, om hvilke konsekvenser det vil have i fremtiden, fordi de simpelthen ikke har noget bud på det. Det er selvfølgelig en dårlig ting, og han mener, at vi skulle tænke mere over det sociale, som vi gjorde før det senmoderne samfund, og vi skulle være mindre individualiseret. Ulrich Beck er meget pessimistisk over for det her nye samfund, vi har fået, i og med, at han synes, at der kun kommer dårlige ting ud af det. Han mener, at de nye teknologier kan være med til at skabe større katastrofer. I det forrige samfund, der mente han, at der var det kun naturkatastrofer, der var en reel fare for mennesker. Men nu har vi skabt nye teknologier, som blandt andet atomkraft og lignende ting, som er farlige for den menneskelige befolkning. Og han mener derfor, at vi burde gå tilbage til noget mere en mere industrialiseret verden, hvor at der var mindre fokus på teknologier, der kunne skade større befolkningsgrupper samlet. I Thomas Sees syn på det senmoderne samfund lægger han stor vægt på, at individuelle kan forme og skabe sit eget liv og gøre op med det traditionelle samfund, som har bestemt tradition og skæbne. Sige nævner to kendetegn ved det senmoderne samfund: kulturel frisættelse og formbarhed. Kulturel frisættelse skal ses som frigørelsen af traditioner fra tidligere samfund, der derved frigør individet.
Han kalder det også for aftraditionaliseringen, hvorfra den nye generation kan danne nye traditioner og normer. Formbarhed forklarer han som, at alt kan formes af den individuelle. For eksempel kan drømmekroppen i det senmoderne samfund formes ved plastikkirurgi og ved at gå i fitnesscenteret. Sige forklarer om 3 reaktionsmønstre ved det senmoderne samfund. Han nævner subjektiviseringen, som er menneskers behov for nærvær i det følelsesmæssige liv. Dette kræver individet både for at få bekræftelse, men samtidig opmærksomhed i det senmoderne samfund. Det andet reaktionsmønster er ontologiseringen, som er menneskets forsøg på at finde en mening med livet, som blandt andet ses, når mennesket søger imod sociale fællesskaber baseret på tydelige traditioner, normer og værdier. Til sidst forklarer han om potaniseringen, der skal ses som menneskets trang til at føle, at man lever. Dette omhandler specielt med enkelte mennesker, der rejser rundt for at finde det næste sus. Og suset kan være alt fra bjergbestigning til druk og stoffer ved fester.